Mette, tak for en god beretning. Som formand for en partiforening med et stærkt fællesskab, så glæder det mig rigtig meget at høre, at du gerne vil sætte organisationen i fokus. Det, der er brug for, det er i de lokale fællesskaber og gennem medlemsinddragelse, at vi igen kan kalde os for Danmarks største parti. Men hvis vi gerne vil udvikle organisationen og være hinandens bagland, som du selv siger det, så kræver det som minimum, at vi har en partisekretær, som kan lægge alle sine kræfter og lægge fuld tid i at pleje organisationen. Også uden at have unødige forstyrrelser. Så det håber jeg rigtig meget, at du vil arbejde for, at det kommer til at ske, at vi igen får organisationen i fokus, og vi får lagt den energi, der skal lægges i at have en stærk organisation. Alt andet vil få din beretning til at klinge en lille smule hult. Tak.